Moin, Kasper nede fra Smidt Vand Over. I dag har jeg en lidt anderledes en inde. Det er en vandpump, der er stadig. Og som I kan se, så ligner den ikke helt en traditionel vandpump. Dem er jeg, der har rodet lidt i bilen. Det er en elektrisk vandpump, sådan her. For kunden her, der er bilen faktisk endt med at køre varm. Heldigvis så kører den stadig, som den skal. Der er ikke umiddelbart sket noget skade på den. Men fejlene med de her. I og med, at det er en elektrisk vandpump, som selvfølgelig er elektrisk styret. Den kører på strøm. Der er ikke nogen rem. Så når den holder op med at virke, så holder den bare op med at virke. Og det er ikke sådan noget med, at den begynder at dryppe ud. Fejlsymptomerne, du får, det er typisk egentlig bare, at du når til et punkt, hvor den kører varm. Eller hvis du har den på værksted, og de har en tester på, så vil de begynde at sætte fejl stille og roligt på kommunikationen til dem, inden det går galt. Så til dem af jer derude, der driver værksted, når I har de her biler inde med de vandpumper her, tag lige og tjek for fejl på dem, og hvis der er noget, så anbefaler kunden at få kigget på det. Og til dem af jer, der har sådan en bil her, så kan det være en idé lige en gang imellem at få en tester på, for at se, hvordan det står til med den. Den nye pumpen ligger herovre, sammen med et nyt termostat. I det her tilfælde har der været fejl på begge dele. Der sidder en temperatursensor i termostaten, og den gamle hårde, den har faktisk også været ved at revne for den. Vandpumpen her, den kommer fra Pierburg. Det er også dem, vi benytter os af. Og termostaten kommer fra Male. Det er dem, der laver dem originalt til BMW. Så det er samme produkt, som hvis du køber det fra BMW, det er bare den smule billigere. Pumpen her, den sidder spændt inde på blokken. Med nogle skruer her. De vejer ingenting, og der er en blå prik på dem. Det er sådan, I kan genkende en aluminiumskrue fra BMW. De tåler ikke det helt store. De kan ikke tåle at blive genbrugt. Og de skal spændes ret nøjagtigt. Så der følger nye med til den. Det er et ret vigtigt, at I lige bruger dem og får spændt dem, det de skal. For som sagt, så en aluminiumskrue, når den først har været spændt en enkelt gang, så er der ret god chance for, at næste gang du prøver at spænde den, så knækker. Så sørg for at få en pump med nye med. Der følger nye med til dem fra Pierburg. Så det vil jeg klart anbefale jer. Pumpen, den sidder heroppe i bilen. Bilen er en E61 525i'er med en N52'er. Den bor heroppe sammen med termostaten, og der går en masse slanger på. Og så er selvfølgelig et stik til den, i og med den er elektrisk. Og der er en stelforbindelse herovre, der også kan give god mening lige at tjekke, når jeg er hernede. Biler, der kører med dem her, det er lige den her pump her. Det er N52, 53, 54 og 55. Så hvis I har en af de biler her, altså de her benzinmotorer BMW laver der fra midt 0'erne og frem til en, ja, de stopper jo i en 15-16 stykker, så vær lige opmærksom på det her. Det er ikke ender med at køre den varm. Men hvis du er i tvivl om din den fejler noget, eller hvornår den har fået det her skiftet, eller om der skulle være nogen fejl på det, så kan du endelig komme herned forbi, så skal vi nok sætte en tester på og se, om der skulle være noget på den.